Velkommen til TVM, Lolland Falsters lokal TV. Vi starter op med TVM-nyhederne. Vi skal med til premieren på Nakskov-revyen i fredags. 3 år, det er det mindste, man skal være på for, og folk lærer af nu det nu. Mange prominente gæster, politikere, skuespillere og andre kendisser mødte op til revypremieren, og det blev noget af en premiere. Vi skal også i vores TVM-nyt rundt på Lolland Falster og se de mange musikarrangementer, der foregår på øerne. Det er både i Maribo, Saxkøbing, Nykøbing, Marielyst og flere andre steder. Og så er det snart tid til festival syd for Nykøbing. Det er Vigman Festival. 4 onsdage med start nu på onsdag den 13. juli vil der være fællessang på Slotsbryggen i Nykøbing. Det er gratis at møde op og være med til at synge solen ned. Og fra onsdag til søndag i denne uge er der også Fejø Festival. Det er den klassiske festival, som også byder på jazz og børneunderholdning. Og vi er rigtig glade for, at vi kan komme med en jazzfestival i år. Og snart er det også tid til en af de helt store festivaler på Lolland Falster, nemlig Maribo Jazz Festival. Vi taler med den nye formand. Nykøbing Falster Turistforening har stablet et nyt arrangement på benene. Og så var det jo så, at vi kom til at snakke om, at altså det kunne være sjovt med en bustur, og så med så mange gæster, der er hernede. Hver torsdag hen over sommeren kan man komme på busture fra Marielyst og Nykøbing til Nordøstfalster. Jamen, hvis man vil på den hurtige vej, skulle jeg sige, så hedder det bare seniorfestivalen.dk. Så kommer man direkte ind, hvor man kan se programmet, og man kan se avisen, og man kan købe billetter og læse mere om parkering og alle de andre ting, der står. Efter TVM-nyhederne får vi en gæst i studiet. Det er Mette Rygaard Poulsen, som er festivalkoordinator på Højskolen Marielyst. Det er hende, der sammen med forstanderparet har sat den store festival i søen, som har premiere sidst på måneden. Og så sætter vi et flag op i toppen af tårnet, og alt efter om det er rødgult, om det er gult, eller om det er rødt, jamen så kan vi signalere til folk, om de skal være påpasselige, eller om alting er okay. Og sidst i udsendelsen skal vi på Marielyst Strand. Vi skal tale med 2 af livredderne. Rigtig god fornøjelse. Nu er vi klar med de lokale nyheder fra Lolland og Falster. Fredag den 8. juli var der endelig premiere på Nakskov-revyen. Den spiller i øjeblikket i Nakskov Teatersal ved Uddannelsescenteret. Og fredag aften mødte publikum op, mange specielt inviteret til gallaforestillingen. I vores udsendelse i sidste uge interviewede vi skuespillerne bag Nakskov-revyen. Og til premieren mødte vi flere af de prominente publikummer. Altså, revy og det sommer, det hører jo sammen, så jeg synes, det er jo fantastisk, at vi får vores egen revy i Nakskov. Tine Winter Clausen, der tidligere har været formand for Kulturudvalget i Lolland Kommune, glæder sig over revyen og at der er udsigt til, at den skal spille de næste 3 år. Noget skal jo altid løbes i gang, så folk skal finde ud af, at det kommer tilbage, og man glæder sig til det, og det er da sikkert på 3 år. Det er da det mindste, man skal være på, for og folk lærer af nu det nu, at der er revy. Yes. Ja. Jeg er meget spændt. På premiereaftenen var det et mix af skuespillerkolleger, prominente folk, politikere og almindelige borgere, som mødte op til Nakskov-revyen. Jeg er så stolt over, at vi får en Nakskov-revy igen, efter vi jo havde det i Skovridergården i gamle dage. Og jeg synes, at Thomas Sølskov har gjort et fantastisk arbejde for at få det her op at stå. Og jeg er stolt af at være en del af bestyrelsen. Jeg var ellers noget, ja, jeg tænkte, skal jeg være med i den bestyrelse? Så tænkte jeg, kan jeg hjælpe, så gør jeg det gerne. Og derfor så har jeg meldt mig under fanerne, og jeg synes, vi har haft et rigtig godt samarbejde. Og jeg synes, Thomas er... Ja, han er min helt. Udover at Lolland Kommune har givet en underskudsgaranti, så er der også mange lokale sponsorer, som har bidraget med økonomien. Jamen, det har vi gjort for, at vi gerne vil støtte lokalt. Og Nakskov, i dag må man sige, det er lokalt, og det vil vi rigtig gerne støtte op omkring. Det er fantastisk for sådan noget til byen. Ja. Vi mangler kultur i vores by, så jo mere, jo bedre. Ja. Så jeg synes, det er super. Og nu har jeg været glad for revy igennem mange år. Jeg har jo en humor, der passer lige ind i det her, så jeg vil more mig garanteret.
jeg håber da, at det bliver et varemærke for Nakskov fremrettet, at vi har vores egen revy her i Nakskov, ligesom har andre steder i landet. Så det håber jeg da helt klart, og jeg håber da, at folk vil bakke op om det, og vi finder flere virksomheder, som synes, at det er en god idé. Efterhånden havde alle premieregæsterne indfundet sig og bevæget sig ind i teatersalen. Nu var man klar til premieren. Det er ikke så hyggeligt noget lys, det her, synes jeg. Nej, det bliver det godt. Så bliver det lækkert lys. Jamen, det er perfekt. Fedt. Jamen, så har vi også et orkester herover, der skal sidde klar i hvert fald. Jeg henter dem lige. Nå. Ja. De går. Gutter, kommer I hit? Ole, må jeg godt få et klassisk optempo revynummer? Jamen, den anden. Kan du ikke spille noget, der er lidt mere med nogle trommer og lidt mere go i? Og... Vi slår dørene op for den nye revy. Kan du sige slaveri? Ej, det lærer du nok. Ja, det er godt. Hver ny trend får et fængslende navn. Vi må gøre noget drastisk, ven, sagde konen. Min stewardesse spørger, hvad hun må byde mig. En te eller en kaffe, jeg tænker, Nina, vil jeg? Ja, nej, og det forstår jeg også godt, I ikke har den slags griserier. Jeg tror også bare, jeg skal have en helt almindelig, ufarlig og usexistisk isvaffel. Det var en klassisk lagkagerevy med fart over feltet og masser af musikalsk underholdning, og publikum gav også et stående bifald, da forestillingen var slut. Her er det instruktøren Christian Damsgaard, som også modtager blomster. Og udover husorkester og DK-band, var de tre medvirkende, altså Thomas Sølskov, som er revydirektør. Tusind tak, fordi I kom. Og de to kvinder, Tara Tøjer og Dorte Rømer. Lad os lige give os selv en hånd og jer en hånd, fordi I kom også der. Så tak, fordi I kom. Fra nu af spiller Nakskov-revyen onsdag til lørdag frem til den 30. juli. Nu skal vi til Sakskøbing. For Sakskøbing Handel har fået arrangeret underholdning på torvet og i gaderne hver fredag hen over sommeren. Man startede op for en uge siden, og i fredags var der jazzmusik på torvet. Senere på fredagen blev der serveret gratis grillpølser fra to pølsevogne. Og de kommende fredage vil der også være masser af underholdning og spændende ting at opleve. Allerede nu på fredag vil der være musik af Schuberne, og samtidig bliver der serveret mælkeærter. Og den 22. juli holdes den traditionsrige Saksinefest. Den 29. og 30. juli løber musikfestivalen Wigman Festival af stablen i Hallerup. Det er syd for Nykøbing, og det er tredje år, at Danny Wigman sætter festivalen i søen. Og han håber, at der vil komme mindst 400 besøgende, der køber billet. Sidste år blev festivalen overværet af ca. 200, og musikprogrammet er blevet udvidet noget siden sidste år. Udover de lokale Jacobsen, Sorte Fugle og David Meyer, kan man også møde Jan Milton, Tamra Rosans duo og Alex Nyborg Madsen. Her er det billeder fra Wigman Festivalen sidste år. TVM vil også være på pletten i år og lave reportager fra festen. Cityforeningen Vores Nykøbing præsenterer et stort musikprogram hen over sommeren. Der er musik på torvet og i gågaderne næsten hver dag, og her er vi med i fredags, hvor der samtidig var internationalt marked. Der blev solgt primært franske, italienske og spanske delikatesser. Og samtidig var der torvejazz. Det er der hver fredag i øjeblikket, og det er Brandmuseet, som står for dette arrangement. I Maribo står man heller ikke tilbage for sommerarrangementer. Hver onsdag i hele sommerferien er der marked på torvet og i gaderne. Det er både loppemarked, madmarked og så er der musikalsk underholdning. Det er Maribo Handel og Erhverv, som står bag arrangementet. Thank you.
Det er efterhånden blevet en tradition med onsdagsmarkederne i Maribo, og mange kommer også forbi for at gøre en god handel. Man startede op i slutningen af juni og kører til starten af august. Her er det billeder fra i onsdags, hvor der rent faktisk var to forskellige bands, der underholdt i løbet af dagen. Senere her på sommeren viser vi mere fra den musikalske underholdning på torvet i Maribo. På onsdag den 13. juli starter Nykøbing Falster Turistforening op med fællessang ved Guldborgsund. Man synger Solen ned, og det starter som sagt onsdag kl. 20.30. Og derefter følger der tre onsdage, nemlig den 20. juli og den 3. og 10. august kl. 20. Også den klassiske musikfestival Fejø Festival starter på onsdag, og den kører fra onsdag den 13. til søndag den 17. juli. Her er det billeder fra sidste år, hvor TVM var med til Fejø Festival. Det er ikke kun klassisk, men også jazz og foredrag samt børnekoncerter, som foregår på øen. Og det er både ved Fejø Kirke, Fejø Kulturhus, på en vingård og på havnen i Dybvi. Som man kan se på vores mange små indslag, så foregår der rigtig meget på Lolland Falster. Både i de forgangne uger, men også i den kommende tid. Og et af de helt store arrangementer, det er Maribo Jazz Festival. Jeg står med Steffen Andersen, som er den nye formand i Maribo Jazz Festival. Vi er her på Maribo Torv, og anledningen er jo, at Maribo Jazz Festival starter på torsdag. Og vi skal jo snakke lidt om det her kæmpe arrangement, som har været næsten ved at gå til grunde her hen under coronaperioden. Det har været nogle hårde år her de seneste par år. Ja, jamen det har det, og vi er rigtig glade for, at vi kan komme med en jazzfestival i år, og vi får mange tilkendegivelser både fra publikum, der ringer og skriver til os, de glæder sig, bandsene skriver, de glæder sig, hele byen glæder sig, så alle glæder sig fra nær og fjern til at løfte sig oven på det her coronaspøgelse. Ja. Og der har jo ikke været officiel jazzfestival de sidste to sommer. Sidste år der havde I så en endagskoncert her på torvet, som var fri for alle, så der, eller gratis for alle. Så der kom jo selvfølgelig mange og så den, men det var jo ikke noget, der gav så meget i kassen økonomisk. Men jeg kan forstå, at du har været med i et par år her i bestyrelsen som næstformand, men meget pludselig her i foråret, der måtte du så træde til som formand. Efter jeres tidligere formand gennem rigtig mange år, Ole Brorsen, han døde. Ja, ja, men det er rigtigt. Ja, det er jo en tung arv at løfte. Heldigvis, fordi bestyrelsen, vi har nu, er meget ung, var der gamle bestyrelsesfolk, der trådte til og har været en enestående hjælp. Så det, vi er helt klar, og det, vi får en rigtig god festival, men vi er så taknemmelige for al den hjælp og opbakning, vi har fået. Ja, for der er mange i byen og i hele området, der har netop bakket op og sagt, at I må ikke lukke den ned, den skal fortsætte, på trods af den modvind, I har haft her på det seneste. Ja, jamen det er alt. Det er kommunen, det er Jazz Danmark, og vi har mange samarbejdspartnere, som vi går og trækker på, så det er vi meget glade for. Og hvordan går det med billetsalget så? Ja, det er jo svært. Vi prøver jo virkelig at tilskynde folk til at købe billetter på Ticketmaster. Og det kan vi godt se, det er en øvelse, der kræver nogle år endnu. Der er ikke solgt ret mange, men det er der aldrig. Det største salg sker nede på turistkontoret, hvor man kan købe billetter i åbningstiden. Og så sker det i indgangen ved Kvadeskov eller Apotekets Have. Ja. Så folk vil gerne købe det fysisk, altså at møde op, i stedet for at gøre det digitalt? Ja, jeg tror også, det har lidt at gøre med vejret. Hvis det er godt vejr, så er der flere, der får lyst til det. Der er også mange, der bliver smittet af atmosfæren og stemningen af den glade musik, når de er her. Så køber de billetterne der. Men vi arbejder på at blive bedre sammen med Ticketmaster og til at sælge billetter i forvejen. Ja. Hvor mange år har festivalen kørt i alt? Ja, altså det her det er nummer 35, men man kan jo så sige, at
nummer 34 og 33 blev sådan, 33 var, er jo helt aflyst eller udsat til i år, er den faktisk. Og nummer 34, det blev så den der endags begivenhed på torvet. Ja. Så, men den gav faktisk et fint overskud, men desværre så har vi jo mange faste udgifter, så, så det er ikke helt nok til det, så det skal vi have i år. Og i år, der er festivalen tilbage, som jeg kender den med, at den starter op torsdag og så fredag med store åbningsarrangement gennem byen, optog og taler på torvet, blandt andet med borgmester Holger Skov Rasmussen. Og så er I tilbage over i Kvadeskov, som jo har været under renovering gennem nogle år, hvor I ikke har kunne være der. Ja, jamen det er rigtigt. Og det glæder vi os til. Vi var også glade for at være over i Hattens have, men ja, vi er tilbage, og det bliver sådan set, som det plejer at være i nye omgivelser. Lidt mere handicapvenlige, og for os er der gjort flere ting, som gør det nemmere. Der er lagt strøm ind til os, og altså, kommunen har virkelig gjort meget for, at jazzen også kunne føle sig til rette i Kvadeskov. Man kan sige, det nye er, at vi har fået et rigtig godt samarbejde med ungdomsskolen, og de starter faktisk her på torvet. Syv starter lidt om torsdagen kl. 14. Og et andet ungdomsband starter inde i Kvadeskov bagefter som det første band om torsdagen. Så det er nogle nye ting. Og vi har også en bus, der kører fra Bandholm Havn om fredagen til Maribo, hvis der er folk, der gerne vil fortsætte festen, og den kører så retur igen, når vi lukker ind i Kvadeskov. Men udover Kvadeskov, så er der jo også en anden gård, I har nogle koncerter her i Maribo. Ja, men der er Apotekets Have, som er rigtig, rigtig hyggelig. Og der har vi været mange år, og der har vi fortsat. Så det er vi også glade for. Vi har jo haft det nede på Lille Torp, det er jo revet ned, og der har været lidt udfordringer og lidt ting og sager. Vi også måtte kigge meget på økonomien, fordi at for eksempel så har vi måtte skære anemonen væk, som også er sejlet ud på søen med et jazzorkester, men den er simpelthen for dyr. Det er den turbåd, der har sejlet. Ja. Så vi håber, vi får råd til at kan engagere den igen, men i år, der er det desværre, det er ikke muligt. Men der bliver damptog fra Maribo til Bandholm med jazzmusik. Ja, det gør der. Og ligesom på havnen i Bandholm også. Ja, det gør der. Det er, som det plejer. Det er jo også et stort tilløbsstykke, så det er rigtig godt. Ja. Og hvis du skal fremhæve nogle af de bands og solister, der kommer med i år, hvad kan du nævne nogle forskellige nogen, og lidt, hvad man kan glæde sig til? Jamen, man kan glæde sig til mange ting. Man skal jo passe på ikke at fremhæve nogen frem for andre. Men vi har jo bands fra hele Danmark, fra Sverige, fra Holland, fra England. Vi har gensyn med Gregory Boyd fra USA, der var her sidste år og spillede, som var en kæmpe fest. Han elsker New Orleans musik, og han elsker Danmark, fordi han siger, at det er et af de steder, hvor vi stadigvæk dyrker det. Og hvis man går ind og googler eller YouTuber Gregory Boyd, så tænker man, det er der ikke New Orleans, men det kan han også, så det er virkelig en fest. Og så glæder jeg mig rigtig meget til de unge orkester, der kommer. Vi ved ikke helt, hvad de laver. De har lovet, det bliver jazz, men det bliver nok ikke den traditionelle jazz, så det glæder jeg mig rigtig meget til at se, hvad de kan komme op med. Det håber jeg virkelig bliver samarbejde, vi skal have. Ja. Mange år frem. Der er kommet mange nye unge jazzbands gennem de senere år, som jo har fornyet genren væsentligt, kan man sige, og taget nogle forskellige andre stilarter med ind. Ja. For også måske at få et mere ungt publikum til også at kunne lide jazzmusikken. Ja, altså vi skal jo balancere på en knivsæg, fordi vi vil helst ikke lave for meget om, fordi vi er mange, der godt kan lide den gamle, gode, traditionelle New Orleans jazz. Og det skal vi stadigvæk dyrke. Men omvendt, så skal vi også udvikle os og følge med, fordi vi kan jo se, at publikum bliver ældre. Det gør musikerne sådan set også, så vi er jo nødt til at følge med tiden, og
Og nu prøver vi det her i år, og så evaluerer vi på det, hvordan det er gået. Altså min drøm, det er at få en alternativ scene til det traditionelle, som kan trække ungen også, så der er noget for alle. Det håber jeg virkelig, vi kan lykkes med. Og der er altså mulighed for både at købe billetter altså digitalt, og der kan man jo finde billetsalget via jeres hjemmeside, altså mejpojazz.dk, og ellers møde op, som du siger, altså når først det løber af stablen her fra torsdag af. Og dem, der måske skal smugkigge lidt af i tvivl, så kan man jo altså her på torvet få lidt gratis underholdning og musik i forbindelse med åbningen om fredagen. Det kan man helt sikkert, og der bliver street parade, som det plejer også, og jeg ved, at de finder jo altid på nogle sjove temaer, det har de også gjort i år. Hvad det er, det vil de ikke ud med, men jeg er sikker på, at det bliver sjovt og festligt. Hvor mange publikummer plejer der cirka at købe billet til jazzfestivalen? Ja, jeg ved det faktisk ikke, fordi jeg er sådan temmelig ny, og vi har ikke ret meget erfaring i bestyrelsen. Helt nøjagtigt, hvad de forskellige tal, det ved jeg ved det ikke, men vi skal i hvert fald have fyldt både Kvædeskov og Apotekets Have, Så det er lidt økonomisk sådan en jonglering i øjeblikket med I ved ikke, om I købte eller solgt før, at festivalen kører, og I kan se, nej, hvor meget. Og sådan har det alle dage været. Altså, vi har jo mærket en utrolig opbakning fra de handlende, som dels med annoncer og sponsorater støtter festivalen. Det er hele byen, det er handlende, det er det lokale erhvervsliv. Det er virkelig positivt. Og vi savner alle sammen fest, så jeg er sikker på, at det skal nok komme. Men vi ville have mere ro i maven, hvis der var flere billetter, der var solgt på Ticketmaster. Eller ikke ro, fordi jeg er helt sikker på, at det skal gå. Men det er noget, vi vil arbejde på, både dagsbilletterne og også partout-billetten til Ticketmaster. Vi håber, og selvfølgelig skal det gå, og ser frem til altså 4 dage med masser af jazzmusik her i Maribo Centrum, og også med afstikker til Bandholm. Ja. Du skal have mange tak for lidt information om festivalen, og TVM er selvfølgelig også med i dagene, hvor det går løs, så man også efterfølgende kan se lidt på TV om hvordan det er løbet af stablen. Ja. Tak skal du have. Jamen selv tak. Sir, I know one horse but me, sir. Yes, sir, that's my baby now. Nu tager TVM dig med i sommerlandet. Vi skal på Marielyst Torv, hvor det nu er muligt at tage på busture rundt på Falster. Jeg står her med Flemming Myttel, som er med i Nykøbing Falster Turistforening. Og det er jo dig, der har sat et nyt projekt i verden her med bustur fra Marielyst og Nykøbing til Nordøst Falster. Kan du fortælle lidt mere om det? Ja, altså vi har jo samtalt om, hvordan vi skulle finde på nogle aktiviteter. Og så var det jo så, at vi kom til at snakke om, at altså, det kunne være sjovt med en bustur. Og så med så mange gæster, der er hernede, så må der være nogen, der har lyst til at køre rundt og se vores smukke egn. Og der var det jo så, at formanden Birke Bjerre sagde, at altså, vi sætter det i gang, og så var det så det. Ja. Så det er det, vi har prøvet. Og det er jo i dag torsdag, at der er premiere på det her bus-turs arrangement. Ja, det er det. Og vi, vi gør det altså nu her i sommerperioden, hvor der er alle de mennesker her, gæster, hvor vi så er cirka altså 6 dage. 6 torsdage, hvor vi så gør det. Ja, så det er hver torsdag her i sommerperioden, I kører? Ja, fra kl. 13 til kl. 17. Ja. Og vi står her på Marielyst Torv nu, og nu kommer bussen faktisk bag ved dig. Den ankommer her som første afgangssted. Her kl. 13 kører den hver torsdag fra Marielyst, og så kører den videre til Nykøbing. Og hvorfra kan man så stige på? Der samler vi op nede på cementen, og så kører vi så direkte ind over Falster og ind over Tingsted, og så ned over med skovene, Hanåskoven og så videre, så kommer vi ud op ved Maglebrænden. Og der er en meget smuk terræn der ved Skøring Gods, og så kommer vi op der ved, og så til Stubkøbing. Ja. Og så kører vi lige lidt rundt i Stubkøbing by ind igennem, forbi nogen, der ikke vidste, at der var et hospital dernede. Der var jo et tuberkulose hospital i min barndom. Og så videre. Så tager vi lige forbi nogle af de steder, så havner ned på havnen, hvor vi holder en pause med en halv time. Så kan folk købe en is og en kop kaffe, eller hvad de nu har lyst til. Så holder vi en pause der, og folk skal måske på toilet og lignende. Så kører vi videre ned mod Næsgård, og så forbi
det område der, og med Marie Grubes sten, færgestedet til Møn og så videre. Og så kører vi direkte ned igennem skoven og så til Hestnæs, og ned til Hestnæs Havn, og der er jo meget, meget smukt nede. Og det er blevet et attraktivt sted, som er helt fantastisk, med bagerier og café og jeg ved ikke hvad, så det er helt storslået. Og der holder vi så også en halv times pause, og så kan folk gå rundt og kigge der også og købe kaffe og is og hvad de vil. Og så, når det er overstået, så kører vi op igennem skoven, forbi traktørstedet, og så kommer ud op ad Brejninge, og så kører til Tunderup, og så, altså ved Karlby, og så ned til Tunderup i skoven der, og så til Generals Lysthus. Og der holder vi også lige en lille pause, og så kører vi så op til Gusse, Koslisse, og lige rundt og runder om det, og så se deres ishule, som var deres køleskab om vinteren. Og der holder vi så også lige 5 minutters pause der, og så er vi så tilbage på vej til Marieløst igen. Så er der de gået de der 4 timer, ja. Så det er systemet i det. Så det er noget af en mundfuld. Det er jo utrolig mange ting, man kan nå at opleve på sådan en 4 timers tur. Det er det, vi prøver på at se, om det kan lade sig gøre. Ja. Så nu må vi se, om det er den model, vi skal gøre. Og jeg ved, at I allerede nu har solgt en del billetter her til den første tur i dag. Hvor mange kommer der på bussen vi der? Vi har forløbet, ved vi, at der er 20, der kommer. Ja. Så det er jo så det. Og man kan godt også stige på og købe billet i bussen, hvis der er plads. Ja, ja. De kan bare komme her på pladsen. Vi er her kl. 13, hvor vi så kører derfra. Ja, her på Marieløst, og så 13.20 på Cementen i Nykøbing. Simpelthen. Ja. Og det er jo via Museum Lolland Falsters hjemmeside, så vidt jeg ved, at man kan bestille billetter. Hvor, ja, og så turistkontorerne. Og turistkontorerne også, der kan man også købe den fysisk. Ja. Og der er museet jo en af dem jo. Ja. Vi håber, det bliver en succes, og det er jo selvfølgelig noget, der gavner lokalt Nykøbing Falster Turistforening. Vi må gøre noget for gæsterne jo. Ja. Det er jo det, der er formålet i det jo. Og jeg ved her om lidt, så skal du stå og tage imod de gæster, der stiger på her i Marieløst. Ja. Og så må jeg se, om jeg kan finde ud af at fortælle lidt om, hvad der ellers er på vores kanter her jo. Ja. Så det er jo så det. Og hver torsdag, og hvad er sidste torsdag, bussen kører? Det er den første uge inde i august. Ja. Det er så den sidste, fordi så skal børnene i skole, og så er det nok måske ikke den interesse, men altså hvis der er nogen, der er lokale, som har lyst til at høre om det osv., så tager vi jo en bustur mere. Bussen er altid klar hver torsdag, så det kunne vi måske finde på, men lad os nu se, hvad der går. Det lyder godt. Ja. Du skal have mange tak for informationen. Ja, lige måde. Og så gik det afsted på jomfruturen på tur rundt på Nordøstfalster, og efter vi havde talt med Flemming Myttel, dukkede der endda flere op på busturen, så den næsten var fyldt. Vi har efterfølgende fået billeder fra Nykøbing Falster Turistforening, hvor vi kan se turisterne i Stubbekøbing, ved Hestnæs Havn og ved Generalens Lysthus. Og dermed slutter vi TVM-nyt, som nu går på sommerferie de næste 14 dage, men vender tilbage i starten af august. Vi fortsætter udsendelsen med en TVM-gæst. Velkommen til seerne. Du ser TVM, og vi har fået en gæst herinde i vores studie. Velkommen til dig, Mette Rygaard Poulsen, som arbejder ned på Højskolen Marieløst. Og vi skal jo snakke om højskolen, men helt specielt skal vi snakke om den her store festival, som snart løber af stablen, Seniorfestivalen. Kan du ikke lige allerførst lige kort rise op, hvad handler den festival om? Jamen, det er jo en kæmpe festival for seniorer, som varer i 2 dage. 27. og 28. juli ned på højskolen og ude i parken, hvor der bliver knald på. Der bliver omkring 70 forskellige arrangementer på de 2 dage på 4 forskellige scener. Og masser af musik og dans og foredrag og talks og super god stemning satser vi på. Ja. Og jeg har jo lavet sådan en avis, der er blevet sendt ud primært til seniorer, og jeg må indrømme, det er jo et fantastisk program. Det er meget bredt, og det er alle mulige genre, musik og foredrag og noget, og det kommer vi jo mere ind på her senere. Men allerførst skal vi jo lige snakke lidt om dig, fordi det er jo forholdsvis nyt, at du er blevet ansat hernede på højskolen som kommunikationsmedarbejder, og så i øjeblikket også festivalkoordinator, som jo tager meget af din tid herop til festivalen. Men du startede i februar. Ja. Hvordan har det været? Jamen, det har været super spændende. Altså, det er jo meget noget andet. Jeg kommer over fra en kommunikationsstilling, så jeg har tidligere arbejdet meget med kommunikation og presse og hjemmeside og Facebook og sådan. Og det er det også, men festivaldelen der, koordinatordelen, den fylder faktisk rigtig meget. Det er jo over halvdelen af det, jeg laver.
Så det har været lidt noget andet, end det jeg plejer. Mm. Og super spændende med alle mulige forskellige opgaver. Sådan en stor koordinatoropgave, hvor jeg står for udstillere og frivillige og musikprogrammet der og PR på avisen og også noget grafisk. Så det er ja, meget omfattende. Og det er jo anden gang, at festivalen den, finder sted. De sidste to år har det været aflyst på grund af corona. Og i 2019, det var første gang, der var du så ikke ansat. Der var det jo forstanderparet selv, Christian Skov og hans kone, nu skal jeg lige se her, Janni, som stod for at arrangere det. Og jeg tænker, det jo har været en for stor mundfuld for dem at stå for det, og det er derfor, de har fået fat i dig. Ja, jeg tror, at de havde rigtig travlt i 19 med den festival. Så nu tror jeg, de lige har brug for, at der kommer nogle et andet, eller flere kræfter til, så de selv også kan koncentrere sig meget om højskolen og det, der er der. Men det er jo selvfølgelig, alt arbejdet med festivalen skal jo i tæt samarbejde med Christian og Janni. Mm. Men altså, allerede nu kan jeg jo mærke, hvor meget krudt jeg har brugt på den, så jeg tænker, at de må have haft rigtig travlt i 19, når de både har passet højskolen og gjort festival klar. Og TVM var jo også med i 2019 og ned og filme nogle af de forskellige kunstnere, der optrådte. Så jeg tænker, at vi lige kan se et par klip fra festivalen, for lige seerne kan danne sig et indtryk af, hvad det handler om. Yes. Så skal I nu få en musikalsk oplevelse af de helt specielle og store Bente Kure, som står bag ved mig, har sammen med Lars Ernsten spillet sammen i nu 34 år. Og er det, man kunne sige, senior stand-upper med masser af musik i, og det får I en prøve på de næste tre kvarter. Og det var jo super godt vejr tilbage i 2019, og det håber vi jo selvfølgelig også, det bliver her i år, fordi der var jo rigtig mange, altså jeg kan forstå, det var op mod 3.000 deltagere, der var der i 2019. Ja, der var og, rigtig mange. Og det var jo næsten kaos på Marilys, fordi mange var i bil, og der var slet ikke parkeringspladser nok i området, så er det noget, I har taget højde for i år? Ja, det er det. Vi har lejet Lupinparken, som ligger 2,5 km fra højskolen, hvor der er plads til masser af biler, og så får vi dirigeret bilisterne den vej rundt, og så har vi indsat en shuttlebus, sådan så de kan hoppe på bussen gratis og køre hen til højskolen. Og den kommer til at sådan køre rundt i fra højskolen og ned til Lupinparken der, og hver 20. minut i ydertimerne. Ja. Altså fra når de kommer til så igen, når de skal hjem, ikke? Det er en fantastisk god idé. Ja, det blev vi enige om, at det var nok meget godt, for i forvejen er der jo knald på ned på Marielyst om sommeren. Mm. Så hvis vi kan få trafikken ført derned, og så køre dem derfra, vil det være rigtig godt. Hvis vi skal kigge lidt på alle de her forberedelser, som du så har siddet med i samarbejde med forstanderparret, hvad har så dine hovedopgaver været? Ja, da jeg startede der i februar, der var det jo meget musikprogrammet. Det skulle ligesom på plads, vi skulle have booket alle kunstnerne. Så det tror jeg, jeg brugte de første 2-3 uger på faktisk primært at få lavet aftaler med alle bookingerne der, bookingbureauerne. Og det er jo mange forskellige, vi har i spil der. Vi har jo en idé om, hvad for nogle navne vi var herinde, og så indhenter vi forskellige tilbud. Nogle af de kunstnere, vi har lavet aftaler med, det var nogen, der lå fra 20 og 21, som skulle have været der dengang. Ikke? Mm. Så dem har vi lavet kontrakt med igen her til 2022, og så har det ellers været at fylde programmet helt ud med de resterende der. Så det har været mega spændende at være med til at vælge musikken. Ja. Og meget med henblik på, at det jo selvfølgelig er nogen, alle seniorerne kender. Altså det er de fleste kunstnere, sådan 90% af dem, der kommer, er jo plus 60 og har gerne sådan 40 års erfaring med musik. Så det er jo både seniorer i 50'erne og 60'erne og 70'erne og 80'erne, der vil kunne kende musikken. Altså, jeg kender også musikken. Ja. Ja, nu siger du seniorer i 50'erne og op efter. Det er jo faktisk et meget stort spring. Og det er ikke noget, der er forbeholdt, at man skal være pensionist eller være medlem af et eller andet eller noget. Nej. Alle kan i princippet købe billet. Ja, alle kan købe billet. Mm. Jeg tror, altså, min egen målgruppe synes jo også noget af det er interessant. Min egen aldersgruppe. Ja.
Så det er noget for alle, og alle er velkommen. Og jeg tror, at nogen kan godt sådan, du ved, de synes ikke helt, de hører under som seniorer, men det skal man altså ikke lade sig skræmme af, for hvis man synes, programmet lyder interessant, så er det bare om at booke en billet og komme med. Mm. Og selve højskolen Marielyst, før hed den jo Pensionisthøjskolen, men den er jo sådan åbnet op, så det bliver lidt bredere, netop som du siger, altså, at det er for alle seniorer. Hvad laver den til daglig, så hvad tilbyder den så kursisterne? Jamen, der er jo noget til alle. Altså, vi har jo 74 forskellige fag i løbet af året. Så der er både musik, og der er skrivekurser, og der er sådan mere aktive kurser som cykling og kajak. Og så man kan prøve stort set kræfter med alt, man har lyst til dernede. Mm. Og man kan også godt se på holdene, altså noget tiltaler måske dem på 50, mens noget mere dem på 70. Så det er alle aldersgrupper, der kommer inden for seniorer. Det er ikke kun pensionister. Og jeg kan forestille mig, at der bliver lavet sådan et kursusprogram en gang om året med, hvad der kommer til at foregå. Ja, vi er faktisk lige ved at se på programmet for 23 nu. Hvad for nogle kurser, vi ligesom skal tilbyde der. Mm. Der er jo selvfølgelig nogen, der tit går igen, men så kommer der noget nyt til. Og hvad det er, der lige, altså hvad pensionisterne synes, seniorerne? Ja, det er jo vigtigt. Ja. Synes er interessant lige her og nu. Altså, der er jo også trends, ligesom der er med så meget andet. Så, så det skifter gennem årene, hvad det er, som der trækker flest kursister? Ja, der er noget, der ligesom er genganger for hvert år, ikke? Og så kommer der noget nyt til. Nogle gange er der også noget, vi satser på, men som måske alligevel ikke var interessant, og så stryger vi det og finder noget frem, som så er et hit i stedet for. Mm. Og det er jo noget, altså nogle af arrangementerne varer over flere dage eller en hel uge, og der bliver man så indkvarteret dernede. I har jo flere værelser også. Ja, altså alle kurser var enten en uge eller 14 dage. Nå, der er ikke noget, der bare en eller to dage. Nej, det er gerne en uge eller 14 dage. Vi kigger lidt på, om vi skal lave nogle kurser, der er en smule kortere, så det måske er 5 dage. Mm. Men det er gerne den længde. Ja. Men festivalen her, seniorfestivalen, det er jo så 2 dage, den varer, og der har det også været mulighed for at kunne booke værelser. Og de er jo allerede booket alle sammen, kan jeg forstå. Ja, det er jo det kursusophold, der kører i den periode der. Det er sådan en bonus, at de ligesom får festivalen med. Mm. Fordi de har kursusaktiviteter ligesom, altså ligesom hele året rundt. Men så er festivalen, den fylder sig de der onsdag og torsdag, de 2 dage der. Og det, jeg tror, salget åbnede for det kursus i november, og det var booket med det samme. For det er altså virkelig populært. For det første er det sådan noget kursusophold om sommeren, og det er generelt populært. Altså Marielyst er jo virkelig dejlig om sommeren, så der kommer rigtig mange der. Men så også festivalen ligesom er der. Det rykker altså også. Og der er udgivet sådan en hel avis, og jeg tænker også på jeres hjemmeside, kan man gå ind og læse de samme ting. Er det en, der er sendt ud til alle? Eller den er husstandsomdelt på Lolland Falster og Sydsjælland og Møn. Og den ligger også som du ved, sådan en online bladreversion på vores hjemmeside, så man kan gå ind og se den der. Mm. Og så har vi været ude og dele den lidt rundt. Den er også på biblioteket og forskellige steder. Men ja, det er en, vi har lavet samarbejde med Søndagsavisen, Sjællands Medier. Og det er jo faktisk mit design, det de der farver der. Den har du været med ind over at få lavet også, ja? Ja, det er jo avisen, der har lavet forsiden, men sådan selve udtrykket med de orange farver og ham der saxofonisten og sådan, det er noget, jeg har arbejdet med. Mm. Igennem min uddannelse har jeg noget grafisk design, så jeg sidder meget og leger med sådan det grafiske udtryk. Ja, så du er sådan lidt ind over det hele som en blæksprutte, kan man sige. Ja, lidt. Ja. Og den uddannelse, du har, hvis vi lige skal få slået den fast, det er jo en lang titel. Det kan være, du lige selv skal sige, hvad det hedder. Jamen, det er CAN IT i digital design og kommunikation med en specialisering i kulturjournalistik. Ja. Ja, så den er lidt lang. Så det er jo en uddannelse, der lige præcis passer til det job, du har dernede, kunne jeg forestille mig. Ja, det synes jeg jo, den passer ret godt ind der. Hvis vi lige holder fast i avisen, fordi der kan vi jo så se de forskellige bands og solister og foredragsholdere, der kommer. Og som sagt, så er det jo altså meget, meget omfangsrigt. Og det er jo altså alle mulige, Dorte Kollo, Claus og Servants, Kjell og Hilda. Så kommer Henning Stærk med sit band. Der kommer, der var flere forskellige ting. Hold da op, kommer hun også, og kommer han også, og sådan noget. Maries Mænd, som jo er nogle af de lokale musikere, I har nede på højskolen, dem har vi jo tit vist noget med her på vores kanal. Men hvordan er du kommet på de forskellige navne? Altså, jeg ved, at nogen har ligget fast fra tidligere, eller helt tilbage fra 2019, men ellers, hvordan finder man frem til, hvem der skal optræde? Ja, altså, som udgangspunkt har vi jo kigget på plus 60, at kunstnerne var plus 60, og så har jeg faktisk også gået
lidt min mand i bedene, fordi Burning Red Ivanhoe for eksempel, sådan en gammel syreband, der kommer, det er noget, min mand hører, og som jeg har hørt igennem ham. Og de har jo også 40 år på banen og har et kæmpe publikum, så jeg tænkte, selvfølgelig skal vi have dem. Så dem har jeg fundet den vej, og du ved, så kigger man på de forskellige bookingsider og prøver at ramme alle genrer. Vi vil jo gerne have, at der både er noget blues og noget rock og noget pop og danstop og sådan. Der skal helst være noget til alle seniorer. Ja, selvfølgelig, ja. Ja. Og der bliver også nogle foredrag. Kan du fremhæve nogle af dem, hvem det er, der kommer? Jamen, vi har nogle talks, hvor blandt andet Sonja Oppenhagen kommer. Hun kommer den ene dag, og så kommer Jytte Appelstrøm den anden dag, hvor de ligesom sidder og fortæller om deres liv. De har jo også været i rampelyset i mange, mange årtier, ikke? Så de kommer og fortæller om hele deres karriere, og lige præcis de to, tror jeg, bliver rigtig spændende. Altså, det er nogle virkelig interessante skuespillerinder, synes jeg, på hver deres måde. Og sådan en som Sonja Oppenhagen er jo meget aktuel stadigvæk. Hun er jo med i Badehotellet, og vi kender hende fra Matador. Og, ja, så det synes jeg, det er nogle spændende navne, der kommer. Jeg glæder mig selv til at høre dem. Ja. De fleste af tingene foregår udendørs. Hvad med foredragene? Er det også udenfor, det foregår, eller er det egentlig jeres store sal? Foredragene er sådan en blanding af ind i koncerthuset, den store sal der, og så har vi også nogle inde på, hvad vi kalder lille scene. Det er sådan et telt, hvor der er tag over, ikke? Så der er man i tørvejr, ja. Hvis nu. Men hvis der kommer ikke regn, jo. Nej, det krydser vi fingre for, at der ikke gør. Men du siger, at lille scene, for I har jo faktisk udvidet, I har fire forskellige scener i år. Ja, i 19 var der lidt sådan bevægelse og danseaktivitet uden for græsplænen, men i år har vi så valgt at lave et helt telt til det. Så der er program fra kl. 11 til 18, mener der, hvor der er dans hver time, forskellig dans med lokale undervisere. Der kommer, der er noget tango, og der er noget seniordans, og der er noget folkedans. Så hvis man sådan lige har lyst til at få rørt benene lidt og lære noget nyt, så kan man gå ind i danse. Der er simpelthen lidt danseundervisning. Ja. Og så, er det så til nogle orkester, der spiller, eller er det til bare noget musik, der bliver spillet? Det er til noget, der bliver bare spillet noget musik over højtalerne, ikke? Bortset lige fra folkedans, der har de noget live musik med. Ja. Jeg har ladet mig fortælle, at man danser ikke folkedans, uden at der er live musik, så det har han selv taget med. Ja. Og så udover musikken og foredrag, så kommer der jo nogle forskellige udstillere også. Og hvad går det ud på? Ja, men der skal jo også være lidt at kigge på, når man sådan, hvis der ikke er lige noget, man skal opleve på det tidspunkt, så kan man jo gå rundt og kigge på de forskellige stande. Og der kan man blandt andet kigge på, at De Grønne Busser kommer med nogle af deres rejser, Adventure Heart har nogle af deres yogarejser med, så har vi Svaneby Hospice, der kommer og fortæller, og hvad har vi ellers? Vi har Kræftens Bekæmpelse og Lions og NFC 55+. Så det er informationsstanden, kan man sige, og henvendt til det lidt ældre segment. Ja, ja. Og så har vi selvfølgelig også vores medarrangører, faglige seniorer, danske seniorer og ældresagen, Nykøbing Falster og Sydfalster, de kommer også. Men de er jo også med til at bakke op om hele, om hele festivalen. Og det er jo noget af et sats, kan man sige, højskolen Marie-Lø står for, fordi at det er jo jeg selv, der ligesom hænger på hele økonomien. I får ikke nogen offentlige tilskud eller noget. I selv er nogle stande, og så er det ellers billetsalget, som skal bære det hele. Har I solgt mange billetter på forhånd, så I allerede nu føler jer sådan rimelig sikre? Vi har solgt rimelig godt. Vi har solgt sådan cirka 2/3 af billetterne, så det ser rigtig godt ud. Og der er sådan en løbende gang i salget, vi sælger nogen hver dag. Ja. Men vi vil jo rigtig gerne have, hvis vi kunne melde udsolgt, inden vi går i gang. Sådan så vi heller ikke skal stå og bruge tid på at tage imod penge og sådan noget. Det er nemmere bare, at vi ligesom kan få folk ind. De skal jo have deres armbånd på, når de kommer, og sådan en rigtig festivalstemning. Så det kunne være fint, hvis vi kunne spare tiden med at stå og sælge der, at det ligesom var solgt på forhånd. Ja, og det er jo via hjemmesiden, det foregår, hvor man kan gå ind og kigke. Men der er stadig flere billetter, så vi ikke sidder og laver reklame for noget, der ikke. Der er stadig flere. Så hvis der er nogle seere, der får lyst, så er muligheden der. Ja. Og det er jo meget fornuftige priser, hvor man kan sige, en dag det er 400 kroner, og det er begge dage, så er det 600 kroner. Ja. Og det er jo altså for alle de her mange solister og bands og foredragsholder osv., der kommer, det er jo helt vildt. Altså, det tænker jeg ikke, at man kan komme til nogle andre festivaler for i samme beløb. Jeg tænker også, det er sådan rimelig billigt, og hvis bare man vil se 2-3 ting, så er det jo allerede tjent ind på en eller anden måde, ikke? Og man får jo armbånd på, så hvis man lige bor i nærheden og vil hjemme og have en pause og komme tilbage, så kan man jo også sagtens det. Ja.
Ja, for man kan sige, at altså mange lokale vil jo sikkert tage hjem og sove, fordi kommer man udefra, så må man jo se, at man kan finde overnatning på Marielyst. Og det er jo højsæson, så der er meget nok udsolgt allerede, kunne man forestille sig. Ja, man skal nok kigge langt efter det i hvert fald. Ja. Jeg tror, det er nok en af vores udfordringer, det der med, om der er flere steder overnat. Så man må kigge på campingpladserne eller sommerhusudlejning, om der er mere at komme efter. Men jeg ved, at der er godt booket op, og det har der egentlig været længe, fordi at der er rigtig mange, der har købt i god tid, så de har været sikre på at få noget forholdsvis billig overnatning. Men når man nu siger festival, så er der mange, der tænker, jamen, så ligger man jo i telt og sover. Kan man tage et telt med og slå op ned på jeres plæne? Det kan man desværre ikke. Vi har ikke plads til det. Nej. Det kunne ellers være fedt. Men ja. Det er jo i de områder, hvor underholdningen finder sted. Så, ja, så der er ikke rigtig plads. Nej. Så det må være over på campingpladsen. Ja. Der kunne jeg forestille mig, at man sagtens stadig kan få en teltplads. Ja. Lad os lige se et klip til fra seneste seniorfestival i 2019, inden vi runder af. Det var jo så lige et klip til fra 2019, en lille appetitvækker, og det er jo, der er nogle enkelte solister og band, der går igen, så vidt jeg lige kan se fra 2019. Men ellers er det jo altså mange, der ikke har været nede på Marielyst Højskole tidligere. Og jeg tænker, at udover jer, der er ansat, så skal der vel også være nogle frivillige til at hjælpe med, fordi sådan et kæmpe arrangement, det kræver jo nogle folk. Ja, vi har været rigtig heldige med de frivillige, fordi de er simpelthen så søde som er til at støtte op. Vi har rigtig mange af dem, som er tidligere kursister, som har skrevet i god tid, om de må være med til at være frivillige. Så jeg tror, vi er på en 40-45 stykker. Jeg har lige siddet og lavet vagtplan her for et par uger siden, men ja, det er jo et tilløbsstykke på den måde også, for jeg tror, at de hygger sig rigtig meget med at være frivillige. Mm. Altså, så er man stadig en del af festivalen, og man får lov til at lidt mere. Man får lov at bevæge sig lidt flere steder hen, end alle de andre deltagere, der kommer. Så vi er meget heldige, at der er så mange, der har lyst til at støtte. Er det så primært også seniorer, som har meldt sig som frivillige? Det er det, og det er primært seniorer, vi har efterspurgt. Ikke? Ja. Så, så de er alle sammen plus 50-60 stykker. Mm. Gerne ældre. Og man hører jo netop, også som du hentyder til, at det har været svært at skaffe frivillige til mange forskellige festivaler og arrangementer rundt omkring i Danmark. Men det har I ikke haft problemer med? Nej, det har vi ikke. Der har vi altså været heldige, at de vil gerne støtte op. Det er rigtig dejligt. Også nogen, der siger, at vi vil ikke være frivillige i år, vi vil hellere købe en billet, så støtter de op på den måde, så det er dejligt. Og hvis vi lige skal have slået fast, for det tror jeg slet ikke, vi har fået nævnt endnu, men det er jo altså onsdag den 27. juli og torsdag den 28. juli, at festivalen finder sted. Og det er jo enten ved den her avis, hvis man bor på Lolland Falster, så har man modtaget den, og ellers på jeres hjemmeside. Hvad hjemmeside skal man gå ind på? Jamen, hvis man vil på den hurtige vej, skulle jeg sige, så hedder det bare seniorfestivalen.dk. Så kommer man direkte ind, hvor man kan se programmet, og man kan se avisen, og man kan købe billetter og læse mere om parkering og alle de andre ting, der står med praktisk information. Mm. Og nu først festivalen kører, hvad er dine funktioner så? Ja, du ved, jeg tror, jeg bliver hende der løber rundt og hjælper, hvor det er nødvendigt. Nej, vi skal lige holde et lille møde, Janni og Christian og jeg, og finde ud af, hvem gør hvad, og sådan får dækket godt ind. Mm. Så jeg tror, som udgangspunkt gælder det om, at vi nok har lidt løse hænder til at gå hen, hvor der lige er behov. Men der er jo en masse bands, der skal præsenteres undervejs. Så det kommer du måske også til at skabe? Det kan godt være. Regner du med, at du når at få hørt nogle af bandsene? Ja, det tænker jeg. Mm. Altså, jeg under alle omstændigheder kommer jeg jo til at bevæge mig rundt ude på pladsen der. Så jeg tænker, er der nogle favoritter, som du gerne vil høre? Jamen, det er nok Burning Red Ivanhoe, og så Stig Møller. Stig Møller, ja. Og Peter Ingemann. Ja, som jo også er to virkelig gamle kendte. Og så også Henning Stærk, ham glæder jeg mig også rigtig meget til at høre. Og Daimi, der er mange. Der er rigtig mange, ja. Så seerne burde gå ind og kigge på jeres hjemmeside eller i avisen og se, om det var noget for dem. Så er der altså stadigvæk billetter til salg. Du skal have mange tak, Mette, for at du kunne komme hen i studiet og fortælle om Højskolen Marielyst og om seniorfestivalen, som jo altså løber afsted den 27. og 28. juli her i år 2022. Ja. Tak skal du have. Ja, tak fordi jeg måtte komme.
Så står jeg her på Marienlyst Strand, og jeg står sammen med to livreddere, Nikolaj og Tit. Og I er jo altså på vagt her hver dag, i hvert fald i øjeblikket. Kan I lige fortælle lidt om, hvad går sådan en vagt ud på? Jamen, en vagt går ud på, at vi skal sørge for badesikkerheden for alle gæsterne hernede. Så vi møder op, og vi vurderer stranden og ser, jamen, er der nogle ting, de skal være ekstra påpasselige med? Kan der være frelandsvind? Kan der være store bølger? Og så vurderer vi, at så sætter vi en lille zone op, hvor vi markerer med vores flag nede i vandkanten, at her holder vi øje, her i sikre. Og så sætter vi et flag op i toppen af tårnet, og alt efter om det er rødgult, om det er gult, eller om det er rødt, jamen, så kan vi signalere til folk, om de skal være påpasselige, eller om alting er okay. Men hvis vi kigger op i toppen af tårnet, okay, der har vi faktisk valgt at have et gult flag i dag. Og det er jo fordi, vi har frelandsvind. Og i frelandsvind, der skal man være påpasselig med sine badedyr. Så som man så før, så var der en delfin, jeg lige skulle ud og hente og få med ind igen. Og det er jo simpelthen fordi, jamen folk, de kan jo godt finde på at svømme efter dem. Og lige pludselig, så har du et barn, der er på 15 meters dybde og ikke kan svømme. Og så har vi en rigtig, rigtig dårlig situation. Så derfor så er det rigtig vigtigt, at vi kommer ud og henter dem også. Det er en del af jorden. Og har I tit sådan nogle ture, hvor I skal ud og enten redde badedyr eller mennesker? Det afhænger jo lidt af, hvilken strand man står på, og hvor vinden kommer fra, kan man sige. Det er første dag i dag, vi har det. Mandag og tirsdag, der gik vinden ind mod land, så der var det ikke et problem. Men det er meget forskelligt afhængig af vejrforhold og hvor man er placeret hen i landet. Og nu har I jo så vagt her hele ugen, men I er jo mange, der skiftes. Hvor mange er der i sådan et team, der er her på stranden? Jamen, jeg mener, at vi er omkring 250 livreddere rundt regnet i trykfonden, og så er vi placeret på 37 poster rundt omkring hele landet. Men er det sådan en form for sommerferiejob, det I har, eller er det noget, I gør frivilligt, eller hvordan overledes? Altså, det er et sommerferiejob for os. Og det er jo, der er ikke så mange, der skal reddes, når det er vinter, kan man sige herude. Så ja, det er for vores vedkommende et sommerferiejob. Og hvad baggrund skal man have? Hvad kræver det for at blive livredder? Jamen, vi er jo igennem forskellige kurser og prøver op til hele forberedelsen. Den ligger i foråret op til. Og lad os bare sige, at det kræver sin mand at kunne komme igennem. Der er både fysiske prøver og teoretiske prøver, sådan så vi er fuldt uddannet os, der står her på trykfondens poster. Jamen, så står vi jo heroppe i tårnet, og der er jo faktisk rigtig god udsigt. Der er noget med, at I har jo forskellige højder af tårne rundt om i Danmark. Ja, præcis. Altså på vestkysten og nogle af de strande, hvor tidevandet kommer rigtig højt op, jamen så har vi nogle tårne, der lige har et ekstra lag på. Så får vi lige en 3 meter mere på. Og det er jo simpelthen fordi, jamen hvis vi kigger her, når tidevandet kommer ind, så rykker det sig måske en meter eller to. Og det er jo ikke rigtig noget, der truer tårnet. Men når vi kommer ud på vestkysten og ved sådan det, jamen så kan det godt være, at det rykker sig en 10-15 meter i løbet af sådan en strækning. Så der er vi tvunget til at have tårnet placeret længere tilbage. Og derfor så er det en god idé at have et ekstra overblik. Det er også derfor, nogle gange så kan man se os nede ved bilen, hvor vi har lavet en fremskudt post. Fordi hvis der er et revlehul lige foran tårnet, så er det ikke det optimale sted at have folk til at bade. Så vil jeg hellere rykke 200 meter ned ad stranden, så folk de kan være sikre, når de bader. Det er også en af de ting, der altid er garanti for, når vi har sat vores flag op. Der er sikkert at bade, der er ingen revlehuller, og der er ikke noget, der er truende. Og nu, når man står heroppe, hvor man får et overblik over alle de badende gæster her, er der noget specielt, som I med det samme lige spotter og tænker, okay, der er nogen her, der er måske lidt mere fare der, vi skal være opmærksom på. Nu kan jeg for eksempel se en gummibåd herude. Ja, jamen altså, som sagt, i frelandsvind, så er vi altid opmærksom på de oppuslige ting. Men vi er også stærkt opmærksom på folk, der er dårligt svømmende, folk, der svømmer alene, eller altså specielt børn. Børn finder jo på en masse skægge ting, og hvis forældrene kigger væk et øjeblik, så kan de hurtigt miste dem. Så det er altid vigtigt at holde øje med sine børn. Og ja, vi kigger også efter selvfølgelig ældre, som måske kunne have nogle andre udfordringer, hvis de bliver taget af en stor bølge eller væltet rundt. Så ja, vi kigger lidt på nogle af de udsatte grupper. Har du på noget tidspunkt haft behov for at skulle give livreddende førstehjælp? Ja, jeg havde en situation her for nogle uger siden, hvor vi havde en pige, hvor vi fik hende halet ind. Min makker kom ud i båden og fik hende ind, og så... Hun var egentlig okay, og vi får givet hende ild på, fordi hun har slugt en masse vand, og hun er meget svag og sådan noget. Men efter vi har haft hende i cirka 10 minutter, og ambulancen er på vej, og alting er godt, så falder hun lige pludselig om, og vi kan ikke rigtig... Der er ingen bevidsthed, og vi går ned og tjekker vejrtrækning, og der er ingen vejrtrækning, og det er vores indikation for, at der er et hjertestop. Så vi skulle til at begynde på hjertelungeredning, og vi havde sat hjertestarter det hele klar til brug, men så
kommer hun til sig selv. Så jeg har 7-9-13 aldrig været nødsaget til at give hjertelungeredning endnu. Vi laver væsentligt mere forebyggende arbejde, og det er også det, vi helst vil. Mm. Altså, jeg vil hellere gå en time på stranden og dele malerbøger ud til børnene og dele hæfter ud til forældrene, end jeg skal ud og redde en drukne her senere. Så det er, vi vil hellere lave forebyggende arbejde. Vi har også livredderpatruljen, der kører rundt, hvor vi kommer rundt med vores store vogn med alt vores udstyr, og så kan børn få lov til at komme i praktik som livredder, og så får de lov til at prøve noget udstyret, de får lov til at se nogle redninger, får lov til at lære noget hjerte-lunge-redning og få et diplom med hjem. Og det er jo også en del af det forebyggende, fordi jamen, vi får en masse gode budskaber hen til dem, så vi er sikre på, at jamen, de i hvert fald har fået noget med hjem, og forældrene, de får også en lille smule med hjem, når de sidder og kigger på det. Så det er en god måde at sprede budskaber og forebyggende arbejde og give børnene en god dag også. Og nu nævner du selv omkring det med udstyret, det, fordi altså, I har et tårn her, I har også en båd. Hvor meget udstyr kræver det? Kan du fortælle lidt om det? Jamen altså, på de store strande, der har vi lidt ekstra udstyr. Der har vi jo, som du kan se, der har vi vores båd, og vi har vores bil. Det er ikke alle strande, vi har det på. På de små strande, som ikke er vurderet til at være særlig farlige, så kører vi med vores board, som vi også kan se nede i vandkanten. Og det er også en sikker vinder. Man kan altid komme ud på et godt board, hvis man har sine evner. Men jamen, som sagt, vi har vores tårn, vi har vores bil, båd, board, vi har noget hjertestarter, vi har ildflaske, vi har diverse former for forbindinger og alt til almindelig førstehjælp. Nu var det jo så båden, du tog før. Hvornår bruger du så boardet? Altså, min personlige favorit, det er et godt board, fordi man har mulighed for at komme hurtigere afsted. Fordi båden tager alligevel noget tid at få sat i gang, fordi vi skal lige have trukket den sidste stykke ned i vandet. Jeg skal have mit sikkerhedsudstyr på, jeg skal have min vest på, jeg skal have min hjelm på, og så skal vi have startet motoren. Der går måske 30-45 sekunder. Så hvis det er en, der ikke er forfærdeligt langt ude, eller jeg har lavt vand, som du kan se herude på revlen, jamen så kan jeg hoppe afsted med det. Så jeg kan komme hurtigt afsted på medium distance med boardet. Det tager så længere tid at komme ind med dem. Mm. Men boardet vil være rigtig fornuftigt på sådan en strand, fordi folk de kommer sjældent så langt ud, at båden er nødvendig. Så det er, hvis det er længere ude, eller nu som før, hvor det så bare var et badedyr, der kunne du se, at der ikke var nogen mennesker med, så der hastede du måske ikke så meget med at komme ud? Altså er det en, der ligger og er bevidstløs, så vil jeg prioritere båden, fordi så kan vi hurtigere komme ind også. Ja. Men den har også den fordel, at den kan dække et større område rigtig hurtigt. Vi kan have flere op på den. Så er der lige pludselig 3 personer, vi skal have reddet ind. Jamen, så vil jeg også bruge båden. Fordi, jamen, borte der kan vi have 1 person på. Så det er en vurderingssag hver gang, hvor livredderne... Ofte, hvis vi ser en situation, jamen, så siger jeg til min makker, hey, jeg kan se en, der er derude. Og så bruger vi måske 5 sekunder på at vurdere, jamen, er det bort, er det båd, er det... Hvad skal vi gøre? Kan vi løbe derud? Eller skal vi svømme? Så det bruger vi et øjeblik på, og ofte så finder vi den bedste løsning i situationen. Og nu har I jo det her tårn her. Sidder I så på skift deroppe og holder udkig? Jamen, vi har jo heldigvis lidt flere muligheder i de her tårn. Man kan både være inden i det, simpelthen på de mere kedelige dage, der kan vi gå lidt i læder. Ellers så er det en rigtig god fordel at sidde på toppen af det, fordi vi har klart den bedste udsigtspost deroppe fra. Så kan vi sidde deroppe med vores kikkerter, og så kan vi få et rigtig godt overblik over en stor del af stranden. Det lyder rigtig godt. Nu skal jeg ikke tage mere jeres tid, for I skal jo holde udkig. Der er jo en del badende i dag også, og I skal have rigtig mange tak. Det er lidt. Tusind tak. Ja. Dermed er denne udsendelse slut her fra TVM. Du kan nå at genfinde den på vores YouTube-kanal eller se den ved de kommende dages genudsendelser. Vi er tilbage på onsdag kl. 22, og husk også, at hele sommeren sender vi på trods af, at TVM Nyt holder ferie. Så mandag og onsdag aften kl. 22 har vi premiereudsendelser. Tak for nu og på gensyn.